Goddag, jeg hedder Susie Skove. I studiet i dag der har jeg David Pansbo, medstifter af bambuscykler.dk. I dag der skal vi tale om deres indtog på det danske marked og deres opstart som virksomhed. Hej David og velkommen. Hej, tak fordi du vil komme. Hvis vi starter med dig, hvad er din baggrund, uddannelse og arbejde? Ja, jeg har en bachelor fra et universitet i England, hvor jeg læste noget business management, og så har jeg så en kandidat i marketing og kommunikation fra CBS. Jeg har arbejdet meget inden for IT og salg af IT-produkter, og har siddet med ansvaret for at opbygge salgsafdelinger. Så jeg er sådan meget salgsfokuseret. Ja. Hvor kommer det her iværksættergen fra? Jeg tror egentlig, det er noget, som jeg altid sådan har haft. Jeg har altid været interesseret i at starte nye ting og ligesom prøve at udfordre måden, man arbejder på nu. Og så har jeg prøvet at lave alle mulige mærkelige typer projekter. Og så var vi 4 gutter, som så arbejdede lidt sammen, og så tænkte vi, nu skulle vi ligesom prøve at starte noget nyt, som skulle have fokus på, det skulle være bæredygtigt, det skulle være grønt, det skulle være godt for miljøet og godt for mennesker generelt. Og så fandt vi på at lave nogle cykler ud af bambus. Ja. Det her med iværksætteri, altså der skal jo satses en hel del, før det kan betale sig i sidste ende. Hvorfor er det værd? Eller hvorfor er iværksætteri det værd? Jeg tror, at iværksætteri er jo det her med, at man ligesom selv kan definere, hvad man gerne vil lave. Og der er ligesom forskellige stadier, man kan gøre det på, forskellige måder. En måde, vi har grebet det an på, det er, at i meget sådan nyopstartede virksomheder, så er det jo meget rart at have en ballast fra et andet job. Så tidligere har vi faktisk kørt sådan et hobbyprojekt, hvor vi har brugt nogle aftener og nogle dage på det, og taget ud på nogle messer og så videre. Og så er vi 2 nu, der har fået mulighed for at gå mere fuldtid ind i det, og sidder så med den daglige drift, og ligesom prøver at få det hele kørt ordentligt op og finde showrooms og sådan forskellige ting. Så det her med, at man er iværksætter, det tror jeg godt, at man kan være på sådan en hobbyplan, og stadig få noget ud af det, så det bliver sådan en god sparring til ens almindelige arbejde. Hvor mange medarbejdere sidder I nu? Vi sidder, som sådan er vi 4, der har bambuscykler.dk, og så har vi så 2 praktikanter, der hjælper os med, en hjælper os med alt fra grafik og design, og en anden hjælper os med at fokusere på sådan salg og tage henvendelse til cykelhandlere osv. Ja, og hvilke opgaver varetager du derinde? Jeg sidder meget lige nu med at få mange af de her praktiske ting i gang. Altså når man skal handle med cykler, så er der så forfærdeligt mange ting, som man ikke tænker på. Det er sådan noget med, at der skal leveres pap, der skal skaffes en fragtløsning, og man skal have styr på sine stelnummer. Så det er sådan rigtig mange små ting, som der ligesom er fokus lige nu. Ja. Og så arbejder vi meget med at få taget kontakt til rigtig mange forskellige typer af mennesker og virksomheder, så vi kan få solgt nogle af de her cykler. Og det sidder jeg også med. Ja. Hvilke erfaringer fra tidligere føler du gør dig godt i den stilling, du sidder i dag? Jeg har tidligere haft ansvaret for at skulle opbygge salgsafdelinger. Det har så været med fokus på IT, men det har meget været sådan, nu skal vi ud og være proaktive, vi skal ud og henvende os til folk. Så jeg tror, det her med, at man ligesom har, når man kender til salg, så kender man også til det her med at få nogle nejer, og alle synes ikke, at ens produkt er helt fantastisk. Så det tror jeg giver mig noget. Bare det her med, at man bare egentlig kører på, og har ja-hatten på, og tror, at det hele kan lade sig gøre. Hvor kommer interessen for cykler henne? Ja, det er et godt spørgsmål. Selve det her med cykler og sådan noget, altså vi bor i København, man har altid cyklet, jeg har altid haft cykler, jeg har aldrig sådan været rigtig interesseret i cykler. Her for 1,5 års tid siden, så tænkte jeg, nu skulle det være, nu skulle jeg prøve at bygge en cykel selv, og det gik jo helt elendigt. Og jeg fik købt dele ind på alle mulige steder og prøvet at samle det, hvorefter jeg så måtte konstatere, at jeg kunne altså ikke finde ud af at samle en cykel, gik ned til min cykelhandler og sagde, her, få styr på det. Og der startede interessen sådan med, at hvordan man kunne designe cykler og sætte tingene sammen, og hvilke forskellige komponenter der var. Jeg troede bare, en sæde var en sæde, og det var det så overhovedet ikke. Hvor stammer så hele den her interesse for det miljøvenlige og bæredygtige? Jeg tror, at vi som almindelige mennesker har en eller anden form for interesse i at miljøet er så godt som overhovedet muligt. Jeg tror ikke, at vi kan redde verden i morgen, og måske heller ikke om en uge, men jeg tror i hvert fald, at vi kan gøre noget for, at det bliver bedre. Så det er ikke sådan, at jeg har en baggrund, der er meget sådan miljøfokuseret. Jeg tror, jeg har en interesse som så mange andre. Det tror jeg, det er vi så 4, der har. Og vi har så sådan tænkt sammen, at det næste, vi skulle lave, måtte ligesom være et eller andet, der havde fokus på transport eller bæredygtighed. Hvordan er strukturen eller processen i en normal hverdag? Den er meget forskellig. Der er nogle dage, hvor det simpelthen bare er, nu sætter vi os ind på et kontor, og så kører vi igennem fra
Ja, det er simpelthen at kontakte leads, eller finde ud af, hvem vi skal snakke med, til at få styr på stelnummer, fragt osv. Men lige nu så er dagen sådan ret forskellig. Vi har to-do-lister, der er kilometer lange, så der er rigtig mange ting, man skal lave. Og der er rigtig mange ting, man ikke kan få gjort færdigt på med det samme. Så det er meget sådan med at tage kontakt til 10 udbydere af en eller anden type service, og ligesom finde ud af, hvordan kan vi arbejde sammen. Og så ligesom gå videre ned på sin liste, og så vende tilbage. Ja. Og så er det meget med at tage telefonen og ringe til nye cykelhandlere og prøve at høre, om de ikke skal sælge vores produkt. Ja. Hvordan startede bambuscykler.dk? Ja. Det startede ved, at vi sad 4 personer. 2 af os lavede salg tidligere. Så var der en, der var læge, og så var der en, der var projektleder inden for sådan applikationer og meget teknisk. Og vi sad sådan og snakkede lidt om, hvad der kunne være interessant. Vi havde tidligere prøvet et andet projekt, som var gået sådan lidt blandet, og så tænkte vi nu skulle det ligesom være, at vi skulle ud og have et produkt. Ingen af os havde tidligere siddet med fysiske produkter, så det var sådan lidt mærkeligt. Og så tænkte vi, at det skulle have fokus på det her med helbredet generelt, og mennesker skulle blive sunde, det skulle have fokus på miljøet, det skulle være godt for en hel masse forskellige ting og sager. Og så gik vi sådan rundt og tænkte, hvad skal vi lave? Det var sådan en forholdsvis stor udfordring, vi havde sat os selv på. Og så lige pludselig gik det op for os, at vi var i den her by, der cykler, verdens største cykelby. Og så begyndte vi at undersøge mulighederne for at bygge cykler, og fandt så hurtigt ud af, at bambus var faktisk et ret cool materiale, som man ikke rigtig havde, i hvert fald ikke havde kendskab til. Man har bygget cykler ud af bambus i masser af år, men man kendte ikke rigtigt til det. Og så tænkte vi, det skal vi gøre. I forhold til det her med, at I jo vælger at fokusere på cykler, som jo allerede i forvejen er utrolig miljøvenlige, hvorfor var det lige valgt cykler i forhold til, at der jo er så mange andre transportmidler, som måske ville være lidt mere nærliggende at kigge på, som godt kunne bruge en kærlig hånd i forhold til det her med at være miljøvenlig og bæredygtig? En af de ting, som ligesom gjorde det håndgribeligt, eller sådan lidt nemmere ligesom at forstå, det var, at cykler, det har vi alle sammen. Så det var noget, jeg ligesom selv noget vi kunne relatere til. Vi fandt også forholdsvis hurtigt ud af, at vi troede, at det var nemt at bygge cykler. Altså det var også det må vi jo kunne gøre forholdsvis simpelt. Og det er så en anelse svært, man lige sådan tror, det er. Men selve det her med, det var jo noget, som alle kender til. Vi skulle ikke ud og uddanne markedet omkring en helt ny type af transport og så videre. Vi tager jo noget, som folk kender, men som folk aldrig nogensinde har stillet spørgsmålstegn til. Man tænker ikke, hvordan bliver min cykel produceret i dag? Og så introducerer vi bare et bedre alternativ til det. Ja. Helt konkret, hvad er det, jeres koncept er? Vores fokus er jo, at vi gerne vil gøre bæredygtig og miljøvenlig transport tilgængelig for alle. Det er ligesom der, det hele startede. Og vi bygger jo så cykler ud af bambus. Det vil så sige, at vores cykelstel eller ramme, som man kender det som, det er designet ud af bambus. Og så er delene ligesom almindelige typer af cykler eller cykelkomponenter, simpelthen for at få prisen holdt lidt nede, som bambuscykler har været forfærdeligt dyre tidligere, og ligger normalt til 15-18.000 kroner per cykel. Ja. Og vi rammer markedet på lige omkring 6.000 for en standardcykel. Ja. I forhold til jeres sortiment, er det ikke lidt for smalt at blot køre efter cykler, og så er cykler lavet af bambus? Jo, eller hvis vi kun havde én cykel, det har vi jo nu, og vi vil rigtig gerne i bambuscykler.dk ud og have flere typer af cykler. Der er rigtig mange, der producerer bambuscykler, og man har gjort det i ret mange år. Og nogle er mere miljøvenlige end andre. Men selv det her med at have bambuscykler, det tror jeg ikke kommer til at være en udfordring rent sortimentsmæssigt, fordi man... Jeg tror, hvis vi kan gå ind og udfordre det her med, når folk skal ned til en cykelhandler og kigge på en Raleigh eller kigge på nogle af de andre cykelmærker, så hvis vi kan få dem til bare at overveje en bambuscykel, og vi så har 5 eller 10 eller 3 modeller, så skal vi nok finde en, der passer til dem. Så jeg tror ikke, at selve sådan konceptet er for smalt. Jeg tror bare, at det er måske det bliver måske en udfordring, hvis vi kun har én model. Ja. I forhold til jeres cykler, hvor kan man købe dem henne af på nuværende tidspunkt? Man kan købe dem på bambuscykler.dk. Det må man selvfølgelig meget gerne gå ind og kigge på. Og så har vi nogle forskellige showrooms rundt omkring. Vi har et showroom i Aalborg, hos nogen, der hedder Studiecykler. Så er vi i gang med at få et showroom i København, på Gasværksvej. Og så har vi et showroom i Stockholm.
Så der er sådan 3 steder, man kan købe dem lige nu. Ja. Plus vores eget site. Er showroom alligevel med, at man også skal købe dem der, eller er det bare, ja, det er så det. man kan se det? Og konceptet var egentlig først, at man bare skulle kunne se cyklerne, lidt ligesom man kender fra andre typer af online-forretninger. Men det giver mere mening, at cykelhandlerne også har mulighed for at sælge dem. Ja. Det giver også mere mening for os økonomisk, det gør det meget bedre for alle egentlig. Og tidligere så, vi har nogle standardmodeller, som vi har designet. Men ved at invitere eller ved at opfordre cykelhandlere til også at prøve at bygge nogle andre cykler, så får vi jo nogle cykler, som rammer markedet, og som er nogle eksperter, som ved præcis, hvad de vil have. Ja. Og det gør, at vi får rigtig mange typer af cykler på markedet. Vi tror, at vores force ligger i, at vores stel eller ramme er lavet af bambus. Ja. Hvilke dele, der kommer på, det er jo op til den enkelte egentlig. Ja. I forhold til de her showrooms, hvor mange er det, I har i øjeblikket? 3. 3, og hvor ligger de henne? I København, Aalborg og Stockholm. Og hvorfor er det lige de placeringer? Det er et spørgsmål om dem, der ligesom har udvist interesse først. Det første showroom, vi fik, det var nogen, der hed Novelo, som ligger i Stockholm. Det var tilfældigt. Det var simpelthen, jeg var i Stockholm af privat årsag, og så jeg en cykelhandler gik ind, og så den første cykelhandler, han købte en cykel efter en halv time, tror jeg, hvor vi bare havde stået og snakket om det. Og så sagde han, prøv lige at gå over til dem her, der ligger længere nede ad vejen. Så gik vi derned, og så var den ligesom bare klaret. Og det samme med dem her i Aalborg, det er nogenlunde det samme, så også i København. Ja. I forhold til produktionen af de her cykler, hvordan har udviklingsprocessen ligesom været i forhold til at skulle producere de her cykler? Ja. Da vi startede med at kigge på cykler og bambus som materiale, så begynder man at undersøge rigtig mange mærkelige ting. Det går ligesom op for en, hvor altså, en kæmpe videnskab, det her med bambus. Og så fandt vi også forholdsvis hurtigt ud af, at der var forskellige typer af netværk, som fokuserede på bambus i lande rundt omkring i verden. For eksempel så var der dem her, så var der sådan en International Foundation, som så fokuserede på, at i forbindelse med University of Columbia, som fokuserede på at lave behandle eller bearbejde råstoffer eller materialer lokalt i for eksempel Afrika, for at skabe lokale arbejdspladser osv. Og i stedet for at man altid bare tager for eksempel bambusen ud, og så bearbejder vi den et andet sted, så får vi så samlet cyklerne i Ghana. Og så var det sådan noget med, at når vi havde fundet ud af, at der ligesom var alle de her typer af mennesker, som arbejder med bambus, så var det bare med at tage telefonen og ringe til dem, og så prøve at finde ud af, hvordan man kunne arbejde sammen. Ja. Så lige pludselig så sad vi der fra vores lille trygge hjem i København, og vi lavede cykler, til at vi lavede cykler af bambus, og snakkede med USA, og snakkede med Ghana, og snakkede med alle mulige andre steder, for ligesom at finde ud af, hvordan kunne det komme til at ske. Ja, så hvem producerer cyklerne i dag? Det gør de nede på en fabrik i Ghana, hvor de er håndbygget, og de ligesom står for hele produktionen, fra at plante bambus og fælde den, og transportere den til fabrikken og samle den, og så sende den til København. Så det vi får i Ghana, det er, at vi får rammen, og så har vi værkstedet i Danmark, som lige sætter nogle dele på og sender det ud. Hvad har den største udfordring været i forbindelse med at ligesom skulle producere de her cykler, og så udenlands? Det har været en udfordring, at man ved jo ikke rigtig, hvad man har arbejdet med. Man ved ikke rigtig, hvordan, vi havde samme holdning til bambus som så mange andre. Det her med, kan det holde? Hvad sker der? Hvordan foregår det egentlig? Så fik vi bestilt nogle rammer. Det gjorde vi i december sidste år. Så fik vi 4 cykler op og tænkte, de var egentlig ret cool, de der rammer. Nu må vi ligesom begynde at finde ud af, hvad vi så kunne gøre. Og så køber man en hel masse dele hjem. Så sætter man en hjul på og finder ud af, at det er ikke særlig pænt, så sætter vi et andet styr på og en sadel og så videre. Så hele den største udfordring, det har været det her med, at dels at kunne finde ud af, hvordan kan vi præcis få rammerne fra Ghana til København, og hvilke dele skal vi så sætte på. Ja. Så har det også været lidt en udfordring at kunne få forskellige størrelser, fordi de skal sætte en helt ny produktionslinje i gang, hvis man skal lave en størrelse. Ja. Ja, mindre størrelse. I lægger rigtig meget vægt på det her med, at I skal give til hele værdikæden. Hvad vil det sige, når I taler om det? Det er det her med, at i stedet for at vi bare tager bambussen fra for eksempel Afrika, og så laver tingene i Danmark, eller laver tingene i Kina, eller hvor det nu skal være, så vil vi hellere have, at det går ind og giver folk noget arbejde, og giver noget, de kan lave. Så vi vil hellere købe produktet færdigt,
fra Afrika. Så det er ligesom det her med, at det giver mening for os, og det giver mening for dem, og forhåbentlig giver det også mening for dem, der i sidste ende kigger på vores cykler. Ja. Hvilken forskel gør det i de områder, hvor tingene bliver produceret? Det gør jo helt konkret, at folk får et job. Og der bliver kanaliseret nogle penge ned, som kommer ned til landet, uden at det bare er, her er der nogle penge, men nu er der rent faktisk et produkt, der skal den anden vej. Så det gør jo, at hele den her fødekæde kommer i gang, og det er sådan det bæredygtige iværksætteri, som vi tror på. Det her med, at man er nødt til ligesom at få lært folk til at lave nogle nye ting, for at de så kan videreudvikle på det. Ja. I har et samarbejde med University of Columbia. Ja. Og hvordan er det ligesom kommet i stand? Det er simpelthen ved, at da vi fandt ud af, at vi skulle lave cykler, og vi skulle lave cykler af bambus, så var der en af de andre i firmaet, som begyndte at undersøge rigtig meget omkring det her materiale, bambusmateriale. Han fandt ud af, at der var de her forskellige skoler, f.eks. University of Columbia, hvor der var en professor, der ligesom fokuserede på udvikling i afrikanske lande. Det er et større netværk af folk, som simpelthen har været ude og som kigger på, hvad kan vi lave ud af bambus? Der er rigtig meget bambus i Ghana, hvad kan vi lave? Så er der en, som har tænkt, vi kan lave en bambuscykel, tager til Ghana og træner folk op i at lave de her cykler. Så de fabrikker, der er dernede, det er sådan nogle fabrikker, der ligesom er efter de her standarder for for University of Columbia, hele det her projekt, eller det her koncept. Så det var egentlig sådan, det kom i gang. Så vi snakkede med University of Columbia og prøvede at finde ud af, hvad skal vi gøre? Og han sendte os et nummer til ham, der har fabrikken i Ghana, og så var vi egentlig. Ja, fordi hvad har de helt konkret givet jer så i processen? De har givet os noget sparring, de har givet os noget, det her stempel for, at tingene virker, og tingene er i orden. Så det er jo en kæmpe tryghedsfølelse for os, det her med, at hvis vi bare skal ud og ringe til en eller anden fabrik i Ghana og sagde, vi vil gerne købe nogle cykler ud af bambus. Men det her med, at der rent faktisk er nogen, der har undersøgt det, og nogen, der ved eksperter inden for bambus, og som har arbejdet sammen med virkelig dygtige mennesker for at måle og teste osv., og sørge for, at arbejdsforholdene er i orden osv. Det gjorde ligesom, at vi tænkte, okay, så kan det ikke være helt skidt i hvert fald. Ja. I forhold til de her bambuscykler, hvad er det præcis, bambus kan i forhold til andre materialer? Bambus er et materiale, som er enormt stærkt. Det er sådan, man bruger til at bygge stilladser i Kina, for eksempel. Når man skal bygge en bygning, så banker man lige et stillads op ud af bambus, og så render man rundt på det. Noget, som vi nok synes er meget sådan mærkeligt, men som virker. Og bambus er også meget sådan, meget tilgivende. Det giver meget efter. Det står jo naturligt bare i regn og vind og vejr. Så det er ret modstandsdygtigt. Det er et godt materiale at bygge ting ud af. Når du så kører på cyklen, så giver det en cykel, som er sådan lidt mere, et smooth ride, at folk ligesom kan det er lidt rarere at køre på, specielt hvis man kører på den som for eksempel en bycykel. Men de første cykler, der blev lavet af bambus, det var racercykler. Så de kan også blive enormt stive og enormt gode til at sådan, power transferring og få det her med, når du træder ned i pedalen, så får du rigtig meget kraft ud af det. Det her med, at det er lavet af bambus. Bambus er jo lidt en trend, der har været oppe et stykke tid. Er I ikke bange for, at den ligesom vender sig imod jer? Både ja og nej. Selve det her med, at vi har ramt en trend, det er jo bare heldigt, eller lækkert, eller godt, eller hvad man skal sige. Men det her med, om det lige pludselig går imod os, det tror jeg ikke rigtig, der kommer til at ske. Det der tidligere har været en udfordring ved bambuscykler. Man har som sagt produceret bambuscykler i masser af år, i 15-16 år. Og det der var problemet, det var, at bambuscykler normalt har været så dyre, at folk ikke har kunne se det som et alternativ til ens egen cykel. Så man har ikke tænkt over, nu skal jeg ned og købe den her, nu kigger jeg på den her cykel i en cykelhandler. Men det er enten den eller en bambuscykel til 18.000. Så har vi ikke prøvet cyklen. Ved at vi kan sænke prisen, fordi vi gør det på lidt, vi går til markedet på en lidt anderledes måde, så kan vi få cyklerne kørt ned i pris. Og så kan man reelt få en kunde, en forbruger, der siger, jeg skal købe en ny cykel, der er den her til 5-6.000, men der er også en bambuscykel til samme pris. Så kan det være, at vi kan få over på den. Så jeg tror ikke, at det er det her med, at det er en trend, som lige pludselig stopper. Jeg tror derimod, at det er noget, som folk får øjnene op for, og begynder at tænke, nå, men nu kan vi faktisk cykle på bambus, og så vil man undersøge det. Hvordan er cyklen helt præcist lavet? Ja. Selve cyklen er lavet ud fra, at man får de her, man går ud og høster bambusen, og bambusen den tørrer så i noget tid, hvorefter man lægger den i sådan nogle, man kalder det jigs, som er sådan lidt en form af en art, hvor man så lægger sin bambusrør,
og så binder man det sammen med sådan noget bast og fiber. Og så giver man en omgang en lak, eller lim, som ligesom holder det her bast sammen. Så gør man det, at man tager selve rammen, og man kan nok sammenligne det med, at man lægger ned i badekar, fylder op med lim, som man så ligesom som så går ind og ligesom tager og skubber al luften ud af rammen, og det gør, at det bliver enormt slidstærkt, og dybest set ikke kan gå i stykker. Og så ender det med, at man får en ramme, som lige skal slibes af og så videre. Så i sådan en ramme, så er der 40 timers mandearbejde, eller mandetimer. Hvad er målgruppen i forhold til bambuscykler.dk? Det er noget, vi har spurgt os selv om rigtig mange gange. Fordi der er sindssygt mange forskellige typer af mennesker, der synes, det er interessant. Der er folk på Vesterbro, der går rigtig meget op i cykler, som gerne vil have noget, der ser lidt anderledes ud. Så er der dem, som er ældre generationer, der går rigtig meget op i miljøet, som også tænker, vi skal jo køre på noget, der er en cykel ud af græs, eller hvad man kan sige. Bare med sådan en græstype, så sådan en meget naturlig cykel. Og så er der dem, som går op i bæredygtighed, som måske er de her 30-35-årige gerne kvinder, som gerne vil gå op i økologi og den slags ting og sager. Ja. Så selve vores bambuscykel, konceptet, passer til rigtig mange forskellige typer af mennesker. Det er mere de her dele, man sætter på, som også skal matches op med målgrupperne. Så jeg tror, vi har en rigtig stor målgruppe. I forhold til det her med jeres målgruppe, selvom bambus er et usædvanligt stærkt materiale, så er der jo mange fordomme forbundet med det, som du nævnte tidligere. Ja. Og der er jo mange, der tror, at det ikke engang vil holde til deres egen vægt. Hvordan bærer I ligesom ad med at overbevise folk om, at det ikke er tilfældet? Det første, jeg tror også, det overraskede os en lille smule. Det første, vi sådan begyndte at fokusere på, det var det her med, at vi skulle cyklerne ud til folk. Folk skulle prøve vores cykler. Så vi røg ud på sådan en kæmpe messe ude i Billedcenteret, sådan en Energy Europe messe, hvor alle de store firmaer stod og snakkede energi og bæredygtighed. Vi synes, det gik en anelse langsomt, så de stod der i deres jakkesæt. Vi hoppede op på cyklerne og cyklede rundt imellem stallene. Så kiggede folk sådan lidt og tænkte, det var sgu noget mærkeligt noget. Så hoppede de op på cyklen, og så kunne de ligesom konstatere, at man kan godt cykle på de her cykler. Det er ligesom det, vi skal ud og vise. Og det er også derfor, vi får de her showrooms. Fordi vi skal bare have nogle cykler på gaden, så folk kan se, at det godt kan lade sig gøre. Ja. I forhold til det, nu snakker du om showrooms, og I ligesom er ude og promovere det. Hvilke tiltag har I gjort der indtil videre i forhold til at markedsføre jeres cykler? Vi har været enormt aktive på sociale medier. Så har vi lavet enkelte, sådan simple ting, som SEO-optimering, og for at få vores site op. Heldigvis så er der ikke så mange andre, der handler med bambuscykler. Så når man søger på bambus og på cykel, jamen så lander vi øverst i søgeresultaterne på Google for eksempel. Men ved også at få en eller anden form for at bruge sociale medier, så får vi ret mange mennesker til at se vores cykler. Og det er jo også noget med det her med, at hvis vi kan vise et billede med nogle kendte mennesker, der cykler på dem, eller med nogle nye cykler, som bliver bygget på et showroom, jamen så kan folk lige så stille for øjnene op for det. Og det er noget, der skaber ret gode, noget som vi i hvert fald synes går ret godt. Ja. Det er, at folk ligesom kan få en indsigt i, hvad er det reelt, der sker i bambuscykler.dk, men specielt også på de her cykler. Altså kan man cykle på dem? I har brugt William Kvist i forhold til jeres markedsføring. Hvorfor har I valgt at bruge ham? Det opstod lidt som en tilfældighed. Det var ikke sådan, at vi tænkte, at hvem har vi præcis? Men så gik det op for os, at William Kvist er sådan en type, som han er fodboldspiller, tidligere fodboldspiller i FC København, og har altid været kendt som ham der fodboldspilleren, der cyklede til træning, og cyklede meget rundt og brugte byen meget. Nu er han så i Tyskland, og klarer det også forholdsvis godt på landsholdet. Så han er sådan en type, som man jo egentlig gerne vil have med. Så det passer sådan ret godt. Og så har vi så nogle af os nogen der kender William Kvist, så vi fik en mulighed for, at William Kvists nuværende kone skulle ud og finde en bryllupsgave til William. Og så fik vi ligesom mulighed for, at det kunne være vores cykel. Så fik hun den til en fornuftig pris i bytte af, at vi kunne få nogle billeder lidt forskelligt. Og så endte det med, at William Kvist de blev giftet op på et eller andet slot et sted, og så endte han med at sidde og cykle rundt på den her cykel hele dagen før deres bryllup. Så det viste sig nok at være meget godt match. I forhold til markedet og konkurrencen, altså det danske marked er jo spækket med cykelhandlere og online butikker, hvor man kan købe cykler og cykeldele osv. Det er jo selvfølgelig tydeligt, at I skal lade ud i forhold til det her med bambus, men er det nok til ligesom at kunne konkurrere med den klassiske cykel? Det tror jeg. Jeg tror, der er rigtig mange, der tænker, nu skal jeg have en cykel, den skal være billig, den bliver alligevel stjålet, eller den går hele tiden stykker, eller hvad det nu kan være. Men jeg tror også, der er rigtig mange, der
går op i cykler som et... det skal være noget, der er ordentligt, og det skal være noget, der er flot, og det skal være noget rart at køre på. Så det her med, at vi lige pludselig kan tilbyde et produkt, som rent faktisk er blevet realistisk for de danske forbrugere, så gør det, at en ting er, at vi skiller os ud på bambussen, men det er jo også noget, som folk reelt kan prøve. Så tidligere har det ikke været ude i cykelhandlerne. Så det er jo det, vi lidt prøver at gøre nu. Og ud på showrooms, og ud på gader. Tidligere har det været noget, som få mennesker har haft råd til at købe, og få mennesker har haft interesse i. Nu er det noget, der kan blive mere eller mindre allemands eje. Ja. Så jeg tror ikke, at det som sådan er noget problem. Jeg tror bare, det er positivt for os, at der er så mange cykelhandler. Så betyder det, at vi kan komme ud til rigtig, rigtig mange og få rigtig mange cykler på gaden. Hvem er jeres konkurrenter så? Jeg tror, at vores konkurrenter er dem, som... det er klart, at der er andre, der bygger cykler ud af bambus. Men dem vil vi jo gerne forhandle på bambuscykler.dk, så det er sådan lidt mærkeligt. Vores konkurrenter, det er dem, som Raleigh, og de har mere sådan etablerede cykelkæder og cykelmærker, som har en prisklasse på de her 5, 6, 7.000 kroner, afhængig af, hvad man vil have, om man vil give og så videre. Og det er dem, vi skal have folk til at skifte. Vi skal have folk til at skifte fra de her mærker over til vores bambuscykler. Jeg tror aldrig, vi kommer til at kunne levere en cykel, som kan gå ud og konkurrere med Bilka og Føtex og Superbrugsen. De cykler, de har. Så det er de her mere sådan premium-modeller inden for almindelige cykler, som vi skal ud og ramme. Hvad er det, jeres mission eller vision er i forhold til hele det her med bambuscykler? Vi vil jo rigtig gerne gøre det muligt for folk at benytte miljøvenlig transport. Det behøver ikke at være sådan noget med, at alt skal være grønt, og vi skal aldrig køre bilen og så videre, så videre. Men det her med, at man ligesom giver folk en mulighed for at køre noget, der er godt for miljøet, i hvert fald bedre for miljøet end almindelige stålcykler, der er masseproduceret på en fabrik i Kina, som skaber lokale arbejdspladser, og som giver det er jo også et signal et eller andet sted. Så i stedet for, at det altid har været så dyrt at gå ud og cykle på lige præcis den her type af cykel, så vil vi gerne sænke prisen, så det er noget, alle egentlig kan tage stilling til. Afslutningsvis, hvad kan vi ligesom forvente af bambuscykler.dk i fremtiden? I kan forvente, at der kommer flere cykler ind i vores shop, og I kan forvente, at som bliver forskellige typer af bambuscykler fra forskellige steder i verden. For en af tingene er jo, at lige nu har vi den her cykel, hvor det kun er rammen, der består af bambus. Men man kan jo også godt lave cykler, der er naturgummi og så videre, så videre. Så vi vil nok komme til at se, at bambuscykler vil have forskellige typer cykler, der bliver lavet forskellige steder, med forskellige komponenter, som er mere eller mindre bæredygtige. Der er også andre typer af lim og sådan ting, som man kan gå ind og arbejde med. Så vi ligesom får et større spænd i priserne. Ja, men ved du hvad, så vil jeg sige tusind tak. Selv tak. Og tusind tak til seerne, fordi I kiggede med.